Vi byder dig velkommen til Lausanne. Vores danskejede farm ligger i det smukke Botswana, et stenkast fra den legendariske Limpopo-flod. Lausanne Lodge er et nyt, moderne byggeri med alle de luksuriøse faciliteter, vores gæster fortjener. Alle 16 værelser har aircondition, eget bad og terrasse. Vi indbyder til et afslappende liv under eksotiske himmelstrøg. Ved swimmingpoolen kan man nyde en kold dukkert, mens solen bager. På farmen er der rig mulighed for forskellige udflugter i vores åbne safaribiler, hvor du kan tage billeder af de mange flotte dyr. Naturen og dyrelivet på farmen fascinerer og udfordrer øjet. Farmens areal på 4700 hektar venter på at blive udforsket. Og du får en unik mulighed for at komme helt tæt på de vilde dyr. Vi har et magisk, ældgammelt baobab-træ, der har våget over savannen i over 1000 år. Vores lokale og kompetente guider kan fortælle dig alt, hvad der er værd at vide på din vej rundt i naturen. Der er også mulighed for ekspeditioner til Kruger Nationalpark og andre nærliggende safari-destinationer, hvor du kan få chancen for at se The Big Five. Efter en lille gåtur fra lodgen står du ved Limpopo-flodens bredder. Her kan du spotte krokodiller i vandet og gå på opdagelse i den frodige natur. Gæsterne på lodgen samles om en picnic ved bredden, og der er rig mulighed for at fiske og slappe af efter måltidet. Vi tilbyder også en udflugt til den lokale landsby med et besøg på skolen. Her møder vi børnene i klassen, som byder os velkommen med sang og stolt viser deres skolearbejde frem. Vi støtter skolen for, at børnene får bedre undervisning og en lysere fremtid. Tilbage på farmens skydebane indstilles sigtekornet, inden den rigtige jagt begynder. Nybegyndere kan også prøve at skyde. Og vi sørger altid for, at sikkerheden er i top. Afrika bliver af mange betegnet som det bedste kontinent at jage på. Det skyldes de mange fantastiske dyr og eksotiske arter. Det behagelige klima og de åbne områder gør det til en sand fornøjelse at jage på disse kanter. På jagten forfølges drømmen om det perfekte bytte. Og udfordringen lurer altid lige om hjørnet. Du kan frit vælge mellem en bred vifte af dyr, og vores erfarne guider er eminente til at finde frem til netop det dyr, du ønsker at nedlægge. Når du har nedlagt et dyr, sender vi med glæde trofæet hjem til dig. Om aftenen tilbereder personalet kødet, og du får fornøjelsen af at smage på dit eget bytte. I ly af solnedgangen kører de stolte jægere hjem med deres bytte. Hjemme på farmen hygger gæsterne sammen før middagen. I den overdådige restaurant nydes lokale retter sammen med det friskt nedlagte vildt.
Gæsterne kan slappe af og have det sjovt efter en dag med oplevelser og farverige indtryk. Efter mørkets frembrud giver et hold af dansere og sangere fra den lokale landsby en traditionel afrikansk optræden. Endnu en dag på Lausanne er passeret. Efter solopgang er det tid til at forlade det magiske Afrika. Vi sender dig afsted med en varm afsked og et hjerte fyldt med minder for livet. Vi glæder os til at se dig igen.